Glædelig tredje søndag i advent. Kære Kristi venner, sådan begynder en af vores klassiske bønner, men I får den også i dag. Kære Kristi venner, på den her tredje søndag i advent, hvor konfirmanderne bærer deres lys ind i kirken, og hvor vi tænder glædens lys i adventskransen, det tredje af dem, der mindes vi også Esajas ord om det skud, der skyder frem fra Esais stup, midt i en hård, ubarmhjertig verden, en mørk verden. Der ser Esajas et lille skud, der skyder frem fra en rod midt i ruiner. Den er et tegn på håb midt i fortvivlelse. Et håb om, at Guds gode og retfærdige konge vil komme. Og det lille skud minder os om, at håb ofte begynder småt, men har kraften til at forvandle verden. Når lyset fra konfirmandernes Lucia-optog føjer sig til vores adventslys, så symboliserer det også løfte om nye begyndelser, og det ansvar, vi alle sammen deler, for at nære tro og håb i den næste generation. Og så kan vi bare håbe, at vi ligesom det skud, kan vokse os stærke i Guds kærlighed, og bære frugter af retfærdighed, fred og glæde ind i adventstiden, mens vi forbereder vores hjerte på Jesu komme juleaften. Velsignelser til jer alle i den hellige tid. Guds fred og god søndag.